Hej, hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg er ude at køre, hvilket det nok ikke er nogen overraskelse, både i lyd og det er bare træls. Det er fint, det er fint. Jeg er på vej mod Skive, fordi jeg er blevet kontaktet af julemanden fra Skive for at høre, om jeg havde lyst til at hjælpe ham med at optage en video. Så det er sådan set det, jeg skal i dag. Han skal åbenbart ud at køre go-kart. Jeg tænker, vi ses i Skive. Jeg er lidt bagefter i tidsplanen. Det er typisk at være YouTuber og tidsplaner. Det er bare noget puls. Vi ses i Skive sammen med Jule. Yeah! Ja, det går bare rigtig godt. Penti er her et eller andet sted, så ham vil jeg lige prøve at se, om jeg kan finde. Også kaldt a.k.a. Jule. Og vi har også Jens herude. Yes, Jens er også her et eller andet sted. Lad os prøve at se, om vi kan finde. Nej, der står det jo. Sådan der. Hej, Jule. Hej, så. Pæn goddag. Nå, hvorfor kommer du for sent? Jeg havde en hund, jeg skulle prøve at lukke ind, og den var sådan lidt voldsom og vild. Og, nej, det var den faktisk ikke. Det var bare sød og artig og sådan. Nej, det var den faktisk ikke. Jeg kan faktisk godt se, du har næsten ingen fingre. Jeg har faktisk ingen god undskyldning. Det har jeg faktisk ikke. Nej, det er okay. Jeg beklager mange gange. Tak for invitationen. Hvorfor er det egentlig, jeg skal herud? Vi skal filme lidt. Vi skal filme lidt. Jamen det har jeg gjort, så kan jeg godt køre hjem igen. Okay, hej hej. Ja. Eller hvad? Ja, nok ikke lige med jer, men med os. Okay. Så, okay. Okay. Det lyder interessant. Jens står herovre med snudeskaftet i mobilen. Hej Jens. Du kommer over for sent, Brian. Okay. Kold skulder. Fair nok. Okay, det gør vi ikke igen. Det gør vi ikke igen. Nej, det sidste chance, jeg havde for at overhovedet komme. Nå, okay. Du prøver at forbedre det op. Det er den der gange. Hvis du nu forbedrer dig i løbet af dagen, så stiger du op i graderne. Nu er du sådan lige faldet lidt, fordi du kom en time for sent. Helt hernede på gulvet. Ja, nu er du helt død. Helt flat død. Nu skal vi samle dig op igen. Vi prøver. Vi krydser fingre for, at det kommer til at gå godt det her. Og hvis det går skidt, så er det ikke godt. Så må jeg sige undskyld og kysse fødder. Og så ved jeg godt, hvad jeg skal til næste grillfest. Men vi har faktisk en lille hemmelighed, hvad Brian han skal i en af videoerne. Han ved det ikke engang selv nu. Det bliver spændende. Hvad skal I? Ja, det finder vi ud af. Det må vi finde ud af, åbenbart. Jamen tak fordi I inviterer mig, drenge, og så vil jeg kaste mig ud i det her. Hvad skal jeg have fundet frem? Jeg har ikke noget sådan, som sovn. Jeg har kamera lige herinde til at stå. Stativ og det hele. Det skal jeg bare gribe, og så går vi i gang. Ja. Okay, cool. Det gør vi. Sådan, så har vi også styr på hvidbalancen. Fedt, folkens. Cool. Nå, vi er bagom her. Pænt goddag og velkommen til go-kart-banen. Jule skal ud og tyre. Ja. Og det er folk, der bag. Nå, en stor skærm. Sådan en stor skærm har vi slet ikke. Banken kan bruges til noget, så er det jo godt. Kan man se porno på den? Men det er ham, der er hovedperson. Så, og det der pink, der skal vi skydes på også? Ja, det skal jeg. Ja, det kan man godt. Skal han det, skal du det, skal du det? Ja, det skal nu kommer du med i videoen. Åh, nej. Åh, jo. Sådan kan det gå. Nå, vi kan lige klippe sådan der. Så du skal skydes på, Jule? Nej. Nej, nå, okay. Og jeg synes, der er heller ikke, at du har været en varm. Åh, jeg vil nemmest gå. Sæt mig. Jeg tror bare, at vi kan stadig nærmere af det. Du, der styr på. Og... ja. Og så lige rundt døren, der er lige lidt. Skal vi lukke døren efter os, eller hvor? Nej, smask, smask. Vil du ikke lige prøve at skyde ham på lovet, så ser man. Hvad er det for håndholdt kamera? I dag, der skal vi ud og opleve Skive Go-Kart-center og paintball. Og vi skal væk! Kan du ramme her? Kan du få close-up det? Så er vi under. Der omkring. Kan du ramme lige under klatten der? Jeg skulle bare se, hvordan de reagerede. Det var virkelig godt, det der. Okay, jeg vil lige stå indenfor, så man kan få noget lyd. Kan jeg få tre skud på huset? Ja, tak. Du kommer løbende her. Men nu får du ordren på, hvordan man klipper. Og lige når du er her måske, så kommer der et skud lige ind der foran dig.
Jeg tager jo hele bæltet i dag. Du er med at blive helt slank. Så tager vi den lige igen. Det er fandme et dårligt image, Jule. Ja, man troede ikke, YouTuber går så meget op i et bæl. Så er du klar. Ja. Skal du se eller andet? Jeg skal ikke spørge, om I skal med. Nej, jeg ved, du skal forklare et eller andet. Jeg skal sige, er han væk, og så kommer skuden igen. Det var en god idé, Jule. Yeah, you do lige det dog. Der, så. Er han væk? Men det er ikke der, vi bare går ind og prøver. Altså. Kunne der komme en skudsalve efter dig, mens du løb indenfor? Nej. Sådan lige derhen langs væggen. Du, sådan lige. Du. Ikke til. Kan ikke mere. Kan ikke mere løvning? Okay, det er derfor. Han troede ikke, altså, han troede ikke på de sigtekorn. Nå jo, den havde jeg allerede nu. Den, det var okay. Det er en rund kugle, det er ikke altid, man kan styre. Ikke rigtigt? Jamen, den splatter jo. Er det bare, fordi du er bange for at løbe? Vil du være bange for? Nu skal man prøve at mærke her. Nej, jeg har ikke lyst til at mærke. Det var bare det, at du skal bare løbe foran, og så skyder han. Altså, det kunne jo sagtens lade sig gøre. Du er mega hurtig, Pinty. Det er bare det, jeg skulle ned ad døren derovre. Ej, du skal sgu da lige løbe lidt, du kan da ikke gå. Kommer han bare lunden? Det er mega farligt, det herude. Du er i panik nu. Ja. Du er i panik. Hvorfor ikke snige sig? Ja, det var da egentlig... Ja, det synes jeg faktisk var et bedre for... Ja, der skal han ned og kravle nu. Ja, jo. Ned på maven. Militær, det skal være totalt militær. Altså, lige hvis jeg tryller dig ind. Jeg skal bare trylle mig væk herfra. Nej. Jo, Pinty, han laver lige et knips. Jeg synes, du løber væk. Nå, ja, okay. Jeg kommer lige ud af billedet. Hold. Ja, fedt, så går jeg lige ud af billedet. Jeg kommer heroppe fra. Er med nu? Nej. Du kan snide dig så langt i hvert fald. Ja. Så er du så lidt. Der er kommet en værende, hvem der er. Tusind lidt. Hey, hvad foregår der lige her? Ja. Altså, du har ikke en aftale med Pansy. Mika, han står og laver et eller andet, og så jeg kommer og siger, skyder vi os herinde? Og så er Mika, han kan sige, at du har ikke været ude på banen. Der er altså en kamp i gang derude. Så har du ligesom en dialog. Interessant. Jeg holder meget med Julie i dag, kan jeg mærke. Man kan bare putte et eller andet ind i køkkenet. Det kan jeg gøre. Du står bare og putter et par høje vand i køkkenet. Altså sportskoler. Jeg helst ikke. Åh, det er besværligt. Jeg er godt på YouTube her. Er du sikker? Ja. Og what? Så det vil sige, at alle vores holstfester er slut? Hvad? Alle vores holstfester er slut. Det er bare blødt. Hele vejen rundt. Du kan godt vise det, du drikker. Du må bare ikke vise det, Albo. Ikke for at være en... Hvor er du sagde til jer, hvor du lår det hele? Hold da kæft. Nå, syre. Så hørte I det her først hos Jule. Jeg tror det. Jeg ved det. Nej, det siger vi. Jule ved den bedst. Nå, nej, det er mor, der ved bedst. Ej, det er service, det der. Det er service. Jeg er hernede, den her stil. Og så kommer jeg bare op her og tænker, skyder de også herinde? Giver det mening? Skyder de også herinde? Du skal nu bare skille ud, altså. Du har ikke været ude på banen. Du har fandme ikke været ude på banen her. Du er sindssyg, mand. Hvad kan jeg hælde for? Ikke skille ud, skille ud. Det skal ikke være det første, at de møder Mika med. Det første ansigt, det var... Hvad er mere sammen? Hvad mener du? Du har ikke været inde på vores paintball-banen, vel? Vi har to hold, der skyder ind, der spiller nu. Jo. Ja, man skal vel lave sådan noget sikkerhedssyg større udstyr. Det var bare for... Ja? Nej. Overhovedet ikke. Det var ikke mig. Det var ham. Ja, det ved jeg ikke, om vi gør det. Det gør vi. Så tager vi den fra toppen igen. Ja, det gør du da. Du tager nu manuskriptet her. Og det tager vi lige fra toppen. Jeg er helt fra toppen. Det er totalt, hvor I begge er på. Ja. Så det er selve nogenlunde forholdene til, hvad der sker. Filmstjerne. Jeg tager ham, men jeg skal nok prøve at køre ind i det. Hvilken lille den skal jeg have? Jamen, hvis du tager den store, så tager jeg den lille. Den er lidt kort. Ja.
igen. Selv Jule bliver chokeret igen. Bare stille jer, hvor I vil stille jer. Samtale, men med en lille kun pause. Ja. Før du svarer på den, så er det nok korrigere. Ja. Ja, så er vi fri for at tage den igen, så han bliver endnu mere chokeret. Fedt. God plan. Ja. Ja. Skal vi så have dramatiske fotoer? Dramatiske fotoer? Ned ad armwrestle med den, eller hvad? Nej, altså mere sådan fight. Vi laver det, der hedder 6 opstigninger. Man tænker, det er voldsomt det her. Men det er jo bare, hvor I sådan opstiger stille og roligt. Altså, sådan. Heroppe på den, og det er det. Mm. Så tager vi klippene, hvor det er. Det er sådan noget, hvor det er en hånd på der. Sådan nærbilleder og fod op og sådan. Ja. Ellers skal vi bare sætte os op på den, og så lave den der. Så siger Michael til mig, hvad skal vi køre race, Julie? Og så kan jeg sige ja, og så laver vi sådan ligesom sådan. Ja, det er det, vi gør. Er det ikke meget sjovere? Jo. Som vi laver sådan. Er ikke det, vi gør? Jo. Så ingen 6 opstigninger? Nej, de står stadig. Jeg tænker, jamen, det er bare lige for, at herren der ikke er klar over, hvad det er, vi snakker om lige nu. Jo, vi sætter os op på den, så siger du simpelthen, skal vi køre race, Julie? Ja. Så siger du, der kommer først, eller et eller andet. Jeg drømmer om, at du lige stiller dig over igen, Pansy. Jeg drømmer? Ja. Du drømmer for højlydt. Og så drømmer jeg lige om et klip, hvor der bare lige bliver sagt, at vi har de her to. Det er en vildbad. Så kigger du direkte på Julie og siger, kan vi køre om kap? Om kap? Jeg vinder. Han er startet. Det er totalt snyd, det der. Ja, det gør jeg, vi skal. Så på, så løfter bagdelen. Og ned og sidder i sædet. Jamen, så er jeg forkert, så jeg sad på røven. Det var meget optimistisk et eller andet sted for Julie at sige. Den virker bedst på sædet. Ja, det fandt jeg ud af, hvor sædet det kører op. Så så ned med bagdelen, og så løfter op med benen og ned igen. Skal vi have sådan nogle close-up billeder, inden vi starter? Nej, jeg synes, det var meget bedre. Jeg synes, du skal holde på den her pisse. Nej, nu kom nu her. Close-up billeder her. Skal vi have sådan en? Ja. Og Mikael er lidt ligeglad, for han ved jo, hvad der foregår. Det her, det er jeg kølig på. Er du klar, Pansy? Nej, jeg ved stadig ikke, hvad jeg skal, men det finder jeg ud af. Brian, du har det på klip nummer 2 der. Du hej, det går! Hvorfor vil du ikke høre det? Er det du? Brian! Jeg optager lyd. Du skal se dig selv. Er de hårde at køre på? Jo, og især den der. Den er endnu hårde at køre på, det kan jeg sige dig. Det er jo kun fordi, man får noget næppet. Første slag, det er jeg kan sige, at jeg er blevet lige rullet igennem det hele. Jo, du skal huske, at der er en modspiller, som jeg lige trækker i stikken, så trækker han jo mig tilbage. Det burde han godt kunne. Ja, det er jo, jeg er jo let væk. Det er bare luft. Ja. Ups, hvad er der mål? Jeg ramte kamera. Hvorfor vidste jeg det? Hej Brian! Hej Jule! Er det hyggeligt at komme her til Skive? Det er varmt! Det er hundt varmt! Er vi klar? Det går ikke ondt, når man bliver skudt. Nå. Når man bliver ramt af skuden. På den måde. Lad os gå herind. Ja! Det er nakken af Jens. For i hele hule helvede, I gik hurtigt, mand. Og klar, hvor svært det er, Olle Kjær. Mærker også, når man, hvor man bliver ramt, så får man et stort blåt mærke. Så kan man sige, at det er blevet skudt der. Ja, det kan man. I en uges tid. Ja, der går i hvert fald en uge inden det, ikke? Ja, okay.
meget mere behageligt, folkens. Tak for samarbejdet. Og så det der. Go-kartbane i Skive. Skive go-kartbane og paintball til dem, der låner det her ud til Jule og til Jens, så de kan få lavet noget YouTube og noget TikTok. Vi er hele banen og ned, og jeg har sat mit GoPro på den derovre. Nummer 1, fordi det er jo klart, at den Jule, han skulle køre på, han skulle køre på nummer under. Der er ikke så meget at sige. Jule har været udenfor og blevet skudt efter. Jule har lavet sine introvideoer, og lige nu tror jeg, hvis vi holder pause, fordi det var lige på og hårdt, og jeg kom jo for sent. Det vidste vi alle sammen udmærket godt, jeg kom for sent. Så pøllemis. Så der er nogle forskellige videoer bagom Jule og det, han laver heroppe. Tænker jeg, I får lov til. Men jeg spørger selvfølgelig om lov først, før jeg bare gør noget, fordi det duer sgu ikke, at Jule han bliver ked af. Det duer ikke, det kan vi ikke have. Go-kartbane, der er noget med nogle børn her også. Jeg ved ikke lige helt, hvad det går ud på. Jeg går ud fra den mand, jo, det ved faktisk godt, hvad det går ud på. Jeg skulle bare sige et eller andet for at sige noget, du ved. Ja. Og så skal jeg edderspudere med noget, fordi som I nok kan se, så glanser jeg lidt. Yes. Sådan er det, når man er fed. Kunstnerpausen, den kom lige der, jeg kunne mærke det. Det skal lige siges. Jule, han har været sød og købt foder til mig, åbenbart. Han har hjemmebragt en sandwich til mig, eller et eller andet sted, han har købt den. Det ved jeg ikke. Men der var i hvert fald en sandwich til mig, så den vil jeg gå ind og spise. Og så vil jeg se, om jeg kan score mig noget vand et eller andet sted, for jeg har bare tørst det. Og så vil jeg dehydrere, kan jeg mærke. Hvis jeg nu dehydrerer nok, bliver jeg så smal. For det her, det er ikke smal. Jeg er godt nok taget på hen over sommeren. Hen over coronaen. Jeg har mange undskyldninger, kan jeg godt høre, men det dropper bare. Men det her, det er halen. Jebber. Jeg kan ikke trylle. Jeg kan ikke gøre det, ligesom Jule han kan med at knipse og sådan noget der. Så sker der noget. Så jeg tror bare, jeg lukker den her, og så siger jeg, det næste, det er Jens. Han skal have noget video på. Det er Jule. Hva? Hej Jule. Halløj. Hvad siger du? Det er Jens. Hej Jens. Hej. Det er sådan, det ser ud. Ja. Hej Jule. Hej. Dags med dig. Velkommen til. Tak fordi du gad komme ind og sige hej. Nå nej, det er mig, der kommer. Det er faktisk mig, der kommer. Det er faktisk. Han har inviteret mig. Nå ja. Det var så lidt. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak skal du have. Mange omgange har du kørt her på banen? En, og jeg er mega sej til det. Hvorfor så 72 på den bane der? Nå, vi er sgu hjem. Vi ses! Vi har en helikopter herovre et eller andet sted. Nå, bortset fra det. Jeg
er den, der forlader stedet. Jeg vender snuden hjemme af, så skal... Og der hælder helikopter deroppe et eller andet sted i luften. Der. Det er faktisk lidt hyggeligt, det her. Mine arme er godt smadret. Og så videre, og så videre. Åh, der er varmt herinde. Er du sindssyg, mand? Nej, fy for helgulæn. Det er også, mand. Man skulle tro, at en eller anden havde sat en sauna op herinde. Så er vi landet hjemme på adressen. Eller, det er vi så ikke helt, fordi. Bussen, den holder her. Jeg holder ude på landevejen lige foran. Fordi, at de er ved at grave op herinde. Og de snakker om, at de kommer måske om til os. Min matrikel her, den her uge. Så det der med at have bilen fanget indenfor, hvis man skal nogen steder, er ikke særlig fedt. Så derfor så parkerer den lige herude. Og det er naboerne også gjort. Og så er jeg ikke den eneste. Og ikke fordi det er ulovligt eller noget som helst. Der hænger en Peter. Det var godt, at jeg lige fik øje på den. Den skal lige huske, når jeg engang kommer ud herindefra, fordi det er ikke så fedt. Lige få en Peter på sig. Det er der ikke nogen, der giver. Jeg tror faktisk, jeg vil lukke den her. Der var måske ikke nogen grund til det. Men det er fordi, jeg har så mange ting, jeg skal bage ind. Og når Kirsten først får øje på mig, så er det faktisk lidt synd for hende, at hun ikke bare bliver lukket ud med det samme. Så jeg tænker, jeg lukker den her, og så siger jeg tusind tak for det. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det er måske lidt synd, vi kunne godt have lukket den derude. Jeg kan prøve at se, om jeg kan klippe lidt i det. Sådan, så I ikke skal opleve den her fantastiske det, jeg ved det ikke. Men jeg er faktisk lidt træt. Jeg er faktisk lidt smadret. Der har været mange timers koncentration. Det kan jeg godt mærke. Nå, ja.